Jeg har købt noget til værdi af 30.000 kroner. Jeg er simpelthen den eneste i Danmark, der har det her, som jeg har købt, og den har taget 2 måneder at få hjem. Det, jeg snakker om, det er altså inde i den her boks her. Jeg har lavet en YouTube short video, hvor jeg siger, at jeg har købt den, men der er ikke nogen, der har gættet, hvad det er. Så hvad må der kan være inde i den her? Ja, I har nok allerede godt set det på titel og thumbnail. Det, som jeg altså har købt, kan altså være inde i den her boks her. Nu ser jeg simpelthen navnet, det er altså dem, jeg har været i kontakt med i 2 måneder nu. Jeg har skrevet til de her Unitree, som altså laver en masse robotter. Jeg har købt en robothund, og den her robothund kan en hel masse ting. For at åbne den, skal man egentlig bare flikke den her og flikke den her, og så kan vi simpelthen åbne. Okay, vi åbner. Og prøv lige at se her. Den er nærmest tom. Der er en masse forskellige ting her, men jeg har faktisk allerede pakket hunden ud. Og I får lov til at se den lige om lidt. Men altså, der følger en masse ting med. Det her, det er en fjernbetjening. Hvis robothunden den begynder at angribe mig, så kan jeg slukke for den. Det er rimelig heldigt, at man kan det. Der følger også sådan en her med, det til, hvis man skal justere benene på den. Den her, den kan man tage i lommen, og så følger den efter en. Der er et lille opladerstik til, hvis der man bor i USA. Og en ledning til at lade fjernbetjening opsætte ud til. Så er der 4 ekstra fødder med. Og det her, det var bare holderen til fjernbetjening, tror jeg. Og så undrer jeg måske over, hvad alt det her er. Det her, hvor at det her, det er en holder, hvor jeg kan stille hunden på. Herover ved jeg ikke, hvad der lå, men her der lå selve hunden. Og det er jo nok den, som I alle sammen er interesseret i. Så lad os få hunden op på bordet. Åh, den er tung! Åh, mand! Åh, herop! Bum! Prøv lige at se den her. Det her er en Unitree Go 1, og den koster ca. 30.000 kroner. Der er der sagt $3.700, plus afgifter og skatter og alt sådan noget ekstra tillæg. Der cirka koster mig 30.000 at få hjem. Den er som sagt udviklet af nogen, som der hedder Unitree. Og Unitree, de laver rigtig mange forskellige robotter. Faktisk har de også lige udviklet en menneskerobot. Den robot, den er cirka 1,50 i højden. I stedet for hænder og fingre, så har den køller. Og ja, den kan løbe 18 km i timen. Forskellen på den robot og så den her robot, det er, at menneskerobotten altså koster $100.000. Så den har jeg ikke lige råd til. Den her robothund, den kan altså en masse forskellige ting. Den kan løbe 9 km i timen. Den har en masse sensorer heroppe, både normale kameraer og sensorer, men så har den også infrarøde kameraer, så den kan faktisk se, hvor der er mennesker på grund af varme. Den har 4 motorer, hvis nok et i hvert ben. Den har et gigantisk lithiumbatteri, som gør, at den altså kan holde strøm i måske 2-3 timer. Hunden bliver bygget til farlige arbejdsopgaver på en arbejdsplads, hvor der for eksempel er brug for, at man kan komme ind i små kroge, eller hvor der måske af høje temperaturer, eller generelt, hvor det er for farligt for et menneske at komme ind. Den kan også bruges til blinde personer til at finde rundt. Man kan handle ind med den, den kan bære ens ting, og den kan finde vej i mørke. Og så er den selvfølgelig nemmere at have end en normal hund, fordi at en normal hund, den skal fodres. Jeg tror ikke, den her, der behøver mad. En normal hund, den skal gås ture med. Man behøver heller ikke at gå ture med den her. Men jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker. David, vi vil se, hvordan den virker. Så jeg tænker, vi hopper udenfor og tager et kig på den. For at starte den, skal man altså lægge den flat ned. Præcis på den måde, som jeg lægger den nu. Sådan der. Så den er altså klar til at starte. Og hvis det er, man så trykker en gang, og så holder den inde, så tænder den simpelthen. Det kan I altså også høre. Kan I høre det? Motoren er i hvert fald i gang. Oj, nu rejser den så op. Men inden vi også lige bruger den, vil jeg altså også lige sige, at I kan få lov til at vælge et navn til den. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad den skal hedde, og den kommentar med flest likes får altså lov til at være navnet til den her hund. Hvis jeg går fremad med den her controller, så går hunden frem mod kameraet derovre. Er vi klar? Sådan der. Prøv lige at overveje det her, og det her det er baglæns. Og det her det er til siden. Ja, og det her det er til venstre. Er det ikke for sindssygt? Den er lidt sej. Ikke nok med, at den bare kan gå rundt. Så kan den også løbe, den kan lave danse, den kan rulle rundt, den kan gå op og ned ad trapper, den kan gå på anderledes terræn, det vil sige sådan på klipper eller op i bjerge eller sådan noget. Den har en mode, hvor den kan bevæge hele kroppen, det vil sige, den kan sådan ryste numsen eller ryste hovedet eller alt sådan noget der. Og så har den også et rimelig sejt trick, hvor den kan stå på bagben og stå og vinke. Det skal I altså også se senere i videoen. Okay, så det første trick, jeg tænker, vi prøver at gå med, det er simpelthen en lille starterdans. Er det ikke det, vi gør? Vi prøver simpelthen at trykke dans. Og dans! Så, nu danser den. Bum! Så står den simpelthen bare, woo! Den hopper lidt rundt af det hele. Ja, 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 okay. Og så ryster den lige rundt der. Og så kommer bagsiden lige. Wow, hey, ja. Yeah. Ja, jeg står lige og danser med min robothund. Selvfølgelig gør jeg det. Og så hopper den igen. Er vi klar? Og hop! Hopper den ikke? Nej, hop igen. Nå, det var i hvert fald den første dans. Lad os se dans nummer 2. Det er her og der. Dans nummer 2. Så er den simpelthen i gang. Lad os se, hvad der sker. Oi, oh. Hopper den også? Jeg ved ikke, om den hopper. Oi, den hopper. Ja, sådan der. Woo! Ej, den er seriøst sej. Jeg synes, det er rimelig cool, det her. Den kan simpelthen bare, altså, den står bare og danser lige nu. Det er jo mærkeligt. Hvor mærkeligt er det her ikke lige? Nå, men det var i hvert fald dans nummer 2. Skal vi prøve at tage en dans nummer 3? Vi går lige over til et andet kamera. Oh, sådan der. Åh oh, nej, der er ikke en dans nummer 3. Men der er en rulle rundt-knap. Skal vi prøve at rulle rundt? Er vi klar til det? 3, 2, 1, nu.
så ruller den simpelthen bare rundt, altså. Det sejeste trick, jeg synes, den kan, det er noget, der hedder standing up. Og hvis jeg trykker på L1A, det synes ligesom en PlayStation-controller, det her. Hvad sker der for? Altså, er det PlayStation, der har lavet det her? Bum. Ja, jeg står lige og danser med min robothund. Sådan der. Vi skal også prøve running mode. Men inden vi lige prøver running mode, så skal vi prøve at få den til at gå op på noget. Jeg har lige bygget nogle paller her, som I kan se, og den skal altså prøve at kravle op på det her, og så nedad igen. Lad os prøve at se, om den kan. Vi skal bevæge os over her til starten. Sådan der. Så skal vi have den i climbing mode. Det er den nu, så det vil sige, når den tager skridt, så tager den høje skridt. Så burde den gerne kunne komme herop. Er det for højt? Nej, den kan godt komme derop. Ej, der er selvfølgelig nogle huller ned igennem de her paller. Det er jo sådan lidt dumt, ikke? Den kan ikke så godt lide den. Nej! Bro, gå tilbage! Stop! Okay, den kan ikke så godt lide de der huller der. Lad os prøve at gå over til det andet sted heromme. Og så lad os se, om den kan komme op her. Så, nu er den i stærk climbing mode. Så er det bare opad. Kom så! Ja, du kan godt. Ja, det er stærkt. Sådan der. Med en normal hund havde det været en lille smule dyreplageri simpelthen at skubbe til hunden, men det er det ikke en normal hund. Så man kan simpelthen bare trække den over lige, hvor man har lyst til, og man kan bare skubbe lidt rundt til den. Sådan der. Du kommer bare med mig her. Det er måske også lidt dyreplager at sparke til den, men sådan der. Kom herover igen, Woofty. Bum. Nej! Kan du lige sige hej, Woofty? Hej! Hej! Så det er altså det, den kan, og så kan den løbe efter en, så... Vi tager lige hunden med udenfor. Ja, yeah, sød hund, sød vorse. Nu skal vi prøve at teste, om den kan løbe efter os. Så jeg connecter altså den her lille dims, og den skal altså sidde i lommen. Hvordan tænder jeg overhovedet den? Mode, power. Her, power. Okay, den følger jeg ikke efter, vel? Nej, det ser ikke sådan ud. Det skal jeg lige læse manualen for at finde ud af. Det er blevet en ny dag, venner. Og altså i går aftes, jeg tror jeg brugte 3 timer eller sådan noget på at finde ud af, hvordan jeg fik den her tracker til at virke. Men jeg har endelig fået det til at virke. Og det var en lille smule besværligt. For lige at forklare det meget kort, så kunne den åbenbart ikke finde ud af det, hvis den var på danske IP-server. Så jeg blev nødt til at bruge VPN og sætte mig selv til at være i Hongkong. Men i hvert fald så virker den nu. Vi tager den med ud til Guldborg og ser hans reaktion på det. Og så må vi se, om vi kan få tracking til at virke derude også. Lad os komme afsted. Hej, Gulle. Hej, David. Kan du se, hvad jeg har taget med? Ja. Hvad synes du om sådan en? Det er en hund. Ja, det er en hund. Ja. Hallo. David. Ja? Jeg tror, at din hund er død. Du prøver bare at lege lidt med den. Ja. Er det ikke fedt? Hvordan kan det? Jeg ved det ikke. Nu ser du den ikke igen, David. Gør jeg ikke? Jo, den kommer sgu tilbage. Nå. Kom her. Den kan også lave danse. Prøv en dans 1. Og nu ruller den rundt. Angreb, David! Nej, ikke angreb! Stop! Nej! Du ligner en, der også skal have sådan en. Ja. Yeah. Hvad koster sådan en? 30.000. Gulle, nu får du lov til at få tracking på. Ja. Og du skal have den her siddende i baglommen, og der må ikke være trøje foran. Så stiller du dig derover. Er du klar? Ja. Nu kan du bare prøve at gå. Nu følger den bare efter dig. Så kan man gå med sin hund. Mennesker, der er ude og gå med sin hund. Ja. Hvor er det klogere? Jeg er bange for nøgen i mig hele tiden. Den drejer sådan rundt med dig, fordi du bevæger dig rundt den der. Så bliver den så forvirret. Oh. Så er det løbetur. Den løber lidt af handen. Ja, det gør den. Den løber lidt sjovt. Det er simpelthen min hund. Den er fandme fed. Ja, ikke? Ved du, hvad der mangler? Hvad mangler der? Der mangler sådan en sadel her, som kan ride rundt på den. Det er der faktisk nogen af dem, der kan. Seriøst? Men de koster... Kan du ikke holde til os? Jo. 80 kilo. Okay, så kan den ikke holde til. Men ja, de laver nogle, man kan ride på, og de koster dog $100.000, så det er 680.000 danske kroner. Man kan programmere dem selv, det vil sige, at du kan kode lige, hvad du vil, den skal kunne, hvis man kan finde ud af at kode. Man kan få en arm, så den kan gribe fat i ting. Den kan du også kode lige, som du vil. Altså sådan en, der sådan noget, vi kan holde fat i ting, så du ja. Kan enten, du kan solvand. Ja, men armen koster $50.000. så hvis der findes nogen, der er syg i hovedet, der køber sådan en med mange penge, så kan de teknisk set kode den til at have en gun, og sådan, du ved. Skal jeg fortælle, at de også har lavet en menneskerobot, der kan løbe 18 km i timen, og som har arme, som der er køller? Nå, jeg skulle til at hjem af. Vi ses, Gulle, ikke? Og jeg skal have min hund med. Så er vi altså kommet tilbage igen, og jeg tænker, at vi skal prøve lige at se, hvordan Ronnys hund reagerer på den her hund. Lad os lige få sat den op igen. Alright. Den har fået lidt skrammer ude ved Guldborg. Det er ikke så godt. Hvad er der, Ronnys hund? Stop! Hvad laver du? Stop! Lad være! Ronny, han leger åbenbart rundt med nogle gelbords eller sådan noget. Hej! Dag!
Mikko, Mikko, her! Skal I hilse på en anden hund? Det er en hund! Det lader ikke til, at Mikko han så godt kan lide. Hvad så er Mikko? Hvad? Det er Mikko. Amigo kunne altså ikke så godt lide hunden, men jeg synes, den er sej. Synes I ikke også, den er sej? Det er virkelig vildt, at man kan få lavet sådan noget her. Det synes jeg virkelig er crazy. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I ser med på den her video her. Jeg håber virkelig, at I har nydt den. Og hvis I har, så må I selvfølgelig meget gerne smide et kæmpe like på den her video. Og så får vi lige en sidste dans med her på vejen i hvert fald. Den kommer. Vi skal lige op og stå først. Sådan der. Den kommer her. Yes, sådan. Tak fordi I ser med i hvert fald. Vi ses i den næste video. Hej. Ruff, ruff. Du må ikke bruge den sound der til noget.